Det var så på vej ud af køkkendøren her. Og her der har vi vores udendørs thai-køkken. Og Ejsen sætter lige og laver nogle små bambuspinde, der skal bruges til at binde noget mad sammen med, så det bliver flot og sådan gammeldags. Så er vi kommet ud herfra. Det er bagdøren. Så har vi thai-køkkenet der. Og så er der baghaven. Herovre der bor hendes søster. Og bagved under det høje træ der. Og der er nogle der jernkast, der kommer med fra Danmark af. Der har vi sådan lidt småting, lidt krydderi, hvad her det? Chili og agurker og sager. Og det der, det er hegnet ind til hendes storebror. Og der er tagplader fra hendes mors hus. Hendes mor, hun bor inde hos storebror der nu. Hun er blevet for gammel til at klare sig selv mere. Og her der har vi så garagen med 2 fine biler. Og stilladser, hvad vi så har vi brugt sådan lidt til lidt materialeoplag. Der er en balje med sten, og vi har lige tømt de 2 baljer deroppe med sand. Vi skulle lave noget halløj op i den nye bæks der. Der er et par cykler derovre, de står og keder sig lidt. De får ikke rigtig rørt sig. Jeg synes, jeg får rørt mig rigeligt her. Og så har vi jo hovedhuset herovre bagved igen, og værkstedet. Og min lille tohjulede jernhest der med vogn. Det er storebror, der bor det i år. Ham må vi skærme godt af. Og et hundehus har vi. Og der er stuen derinde i huset. Og her der er så min lille hule. Ja, der er jo blevet produceret lidt hen af vejen jo. Og min gamle æse og armbold og alt det der. Jo. Og så har vi fået nyanskaffet en høvl, der kan trække lidt mere end den gamle herovre. Den er ikke så bevendt. De der satans o-ringe der. De bliver ved med at springe hele tiden. Dem kender du nok. Og lavkorter og en masse... skal man ikke kalde det lort jo. Men der er mange sager. Høvlbænken, jeg fik af René. Og min båndsliber. Og en vådsliber. Og det her, det er simpelthen nødvendigt onde for tiden. Sådan en blæser, der kan holde en lidt... Ja, der er det blå, det minder fra Danmark. Det er man så fortjent til, når man har fået tilpas mange fartbøder. Og så er der en gammel ko derovre. Så
Så er der lidt mere værksted herinde. Der er også varer på hylderne, kan jeg se. Det er overhovedet lidt, det er lidt hektisk lige for tiden. Jeg skal ikke rigtig få lavet, værktøjstavlen der klar, eller færdig. Jeg har lige fået en test på en farve, det skulle ikke være den. Og det var over mod søsteren. Og det sprøjter, det pumper, og det knaller og sager. Har vi her. Der er jo gang i produktionen, så der er materialer over det hele. Min gamle vinduespudsestige. Der har vi en anden slags nabo herovre. En meget fin fyr. Der er sgu gang i naboens hunde. Det ser sgu da meget interessant ud. Nå, kommer kaffe sgu også, så skal jeg hjælpe til dig. Ja, det er godt kaffe. Nå, der faldt ro på igen. Så har vi sådan en lille hyggepavillon her. Og så kaffe, kunne du få jaget dem væk? Hva? Det var godt. Sådan en lille pavillon til eftermiddagskaffen der. Hvis vi nogensinde får tid til det, så gør vi sgu nok ikke. Og herovre på den anden side af vejen, der er vores kokosplantage. Og længere henne, der er vores forsøgsmark, der har vi sådan alt muligt. Vi prøver med noget, der hedder durian. Det duer sgu ikke. Så det er vi gået bort fra igen. Og det er så hoveddøren, vi har her. Og så sådan en lille, jeg ved ikke, skulle være sådan en her, en terrasse eller sådan noget. Ja, det gør det nok. Og så er der mit gamle anker fra Eskestrup. Jeg har fået en lille fin plads her. Og helt over bagved her, der kan du se, der har vi vores, det man kalder forsøgsmarken. Det er lige nu er det bananer og alle andre gode sager, der er på. Så er vi tilbage ved udgangspunktet. Håber du nød turen.